En dag, da katten stod nede i kongens køkken og varmede sig ved ildstedet, kom kusken ind. Gid fanden havde både kongen og prinsessen, bandede han. Her stod jeg lige og skulle ned på kroen for at spille kort og få mig en øl. Og så skal jeg pludselig køre majestæterne en tur langs søen. Da katten hørte det, listede den sig hjem og sagde til sin herre: Hvis du virkelig vil være greve og rig oven i købet, så kom med mig ned til søen og tag dig et bad. Møllersønnen vidste ikke rigtigt, hvad han skulle sige til det, men han fulgte dog med katten, klædte sig af og sprang i vandet. Katten tog hans tøj og gemte det under en busk. Næppe var den blevet færdig med det, før kongen kom kørende, og katten gav sig til at jamre og klage. Hjælp mig, deres majestæt, min herre gav Karabas bade her i søen, men så kom der en tyv og stjal hans tøj, der lå på bredden, og nu kan greven ikke komme op af vandet, og hvis han skal blive der, fryser han ihjel. Da kongen hørte det, lod han vognen standse, og en af hans tjenere måtte skynde sig hjem til slottet efter noget af kongens tøj. Greven tog de prægtige klæder på, og da kongen havde høje tanker om ham på grund af agerhønsene, som han jo troede kom fra grev Karabas, bad han ham om at sætte sig op i kareten, og det havde prinsessen ikke noget imod, for greven var ung og smuk, og hun kunne straks lide ham. Men katten løb i forvejen og kom til en stor eng, hvor der gik mere end 100 kale og slog hø. Sig mig, godt folk, hvem tilhører denne eng, spurgte katten. Den store troldmand, svarede kalene. Hør her, sagde katten. Om lidt kommer kongen forbi, og når han spørger, hvem der ejer denne eng, skal I svare grev Karabas. Hvis I ikke gør det, river jeg hovedet af jer alle sammen. Så løb katten videre og kom til en kornmark, der var så stor, at man slet ikke kunne se, hvor den endte. Der stod mere end 200 kale og meget korn. Sig mig, godt folk, hvem tilhører denne mark, spurgte katten. Den store troldmand, sagde kalene. Hør nu her, sagde katten. Om lidt kommer kongen forbi, og når han spørger, hvem der ejer denne mark, skal I svare grev Karabas. Hvis I ikke gør det, river jeg hovedet af jer alle sammen. Endelig kom katten til en stor skov, hvor mere end 300 kale var ved at fælde de store egetræer. Sig mig, godt folk, hvem tilhører denne skov, spurgte katten. Den store troldmand, svarede kalene. Hør nu her, sagde katten. Om lidt kommer kongen forbi, og når han spørger, hvem der ejer denne skov, skal I svare grev Karabas. Hvis I ikke gør det, river jeg hovedet af jer alle sammen. Så gik katten videre. Alle mændene kiggede forbavset efter den, men de var bange for den, fordi den så mærkelig ud og gik med støvler, ligesom et menneske. Ja.